Glistrup, har danskerne de politikere, som de fortjener? Ja, det må man jo sige, fordi der er tale om, at den danske vælgerbefolkning uden nogen som helst form for valgsnyderi går hen og stemmer sådan hver andet tredje år til et folketing. Og så bliver de ved med at genvælge dem, der har vist sig at være så rørende uduelige og uden nogen som helst indblik i samfundene, som de er blevet nu i vores tid. Og det gør de altså ved det ene valg efter det andet.